Hej, mit navn er Kasper Grønbjerg, og i denne video der vil jeg gerne vise dig en nem og god måde, hvordan du kan finde festmusik til din næste fest. På 1, 2, 3 festmusik, der har vi vendt det hele lidt på hovedet, sådan så du ikke nødvendigvis skal ud og henvende dig til en masse bands igennem deres hjemmesider, skrive om de nu kan spille på den og den dato, om de kan spille den musik, om de kan spille for det her budget. I stedet for, så kan du på vores side udfylde en forespørgsel, som du ser hernede. Og det gør du bare ved at udfylde de her felter, svare på nogle ganske få spørgsmål, og vælge hvilken type festmusik er du ude efter i de her rubrikker her. Hernede der skal du lige skrive et eller andet, der er specifikt for din fest. For eksempel at I vil høre Thomas Helmig, eller at musikken skal stoppe kl. 2, eller at der ikke er så meget plads der, hvor bandet skal stå. Det kan være mange forskellige ting, du kan skrive her. Det her, det er et smart system, der har kørt siden 2005, og vi har leveret musik til over 12.000 fester i Danmark. Og det du får ud af det, det er, at du sparer en masse tid, og du får et godt overblik over, hvilke bands eller musikere er der i dit nærområde, som kan spille på den her dato, og som kan spille den musik, du gerne vil have, for det budget, du har. Jeg ønsker dig alt muligt held og lykke med brugen af 1, 2, 3 festmusik, og hvis du har nogle spørgsmål, er du altid velkommen til at skrive eller ringe til os.